Hvis du nu går og føler dig lidt hutsk en dag, så har den yngste hut, Lisa, som I ser her, og jeg et forslag til, hvordan at du lynhurtigt kan lave din egen Robin Hood-hat. Du skal bruge et stykke avispapir, og det folder du på midten. Så drejer du folden op imod dig selv, og folder det på midten en gang til. Og folder det ud. Så lægger du din pegefinger i folden øverst oppe, tager fat i det modsatte hjørne og laver en trekant. Og så folder du det andet hjørne ned, så det flugter langs med. Kan du ane konturen af en hat der? Nu tager du så og folder op nedefra. Vender den om. Gør det samme på den anden side. Nu bliver det en lille smule tricky, for nu skal du åbne hatten og folde den korte ende ned, så at den er cirka halvvejs nede på den lange ende. Når du har gjort det, så laver du et lille ombuk ned på den korte ende. Sådan der. Og folder den ud igen. Wow. Og så laver du lige en ekstra fold. Og vender den om og laver på den anden side også. Og se, så har du den allerfineste Robin Hood hat. Må vi se den på? Og skulle du få lyst til mere Robin Hood, så går du ind på www.robinhoodsefterfølger.dk. Vi ses. Hej hej.